Hej, hej. Hvad laver du? Jeg drikker kaffe, Hvorfor? fordi jeg er lidt træt. Tror du kommer ned i byen? Ja, Det er godt. Jeg vil have mælk i kaffen. Vil du også det? ja tak. Så gælder Afgang det. 19. Nej, hallo. Ja tak. Afgang 21.20. Og hvad er klokken nu? 21.04. Okay. Først henter jeg noget mælk. Hej. Morgen. Her ser I vores klaver. Og nu er jeg på vej ud i køkkenet. Her er vores vaskemaskine, som ikke er tip-top. Hvor er køleskaberne? Og det står lidt sjovt her. Vi kigger. Goddag. Der var mælk. And I hope all the people fans go in and give us their support for us.